Hej Gustav. Hej. Hej Alba. Hej. Sidder I her og hygger jer? Er det hyggeligt? Ja, det er en spændende sudunar. Skal I bare kigge på mig? Skal I ikke kigge på hinanden? Vil du ikke holde i hånden, Alba? Jo, du vil da godt holde i hånden, vil du ikke? Hvad siger han? Han snakker. Kan du svare igen, Alba?